बॉडी और डे बी डैडी फिंग्स उन कौन Yeah, for clam livers, yeah. For hey, babe. Yeah, I'm free. No, stop. To start return, you know. By the way, to take part for ring. Pro, I smell a gristle. Ture, for long top. Yeah, but then the hopper brown and to fill. Ay, ay. Yeah. Sometimes we're over at home there. And Miss Trottendeer and Pissbender. But at the Bjørn. Nej, jeg hedder Bjørn. Hedder du Bjørn? Nej, jeg hedder Bjørn. Så kan pæde, de skal pisse fin. Du bliver smidt ud af Jackpala Customs. Du er ikke en del af Jackpala Customs. Jeg ikke huske det. Jamen, så tror jeg bare, at jeg får min grandfather til at fortælle det. Du lægger den telefon ud, ellers så skyder jeg dig. 3, 2, 1. Nu kan jeg huske det. Sæt den af. Vi skal lige handle. Nej, du skal ej. Sæt den af på min af. Hvad kan du ikke forstå? Nu siger jeg nej. Hvad fuck du fucking psykopat, din fede? Du har fandme da mentale problemer, din fede psykopat. Skal jeg ikke pistolen? Hvorfor fanden er det alt det der galt med dig? Så skal du også. Pistol? Har du sådan en lighters pistol? Du har sgu da ikke lært den nede i skole. Du har sgu da... Nej! Det er dig. Ja, okay. Disgrace, I can't be saved. I try new things, but I can't change. I pray forgiveness for my ways. I wish that you would call me back, but you left me in the darkness. Okay.